Hej, har du fået købt din billet til Hacktober? Vi skal tale om lederskab. Hvad er det for en type lederskab, vi har brug for i fremtiden? Hvad er det for en type lederskab, vi har brug for, når vi ikke ved, hvad fremtiden bringer? Hvad er det for nogle begivenheder, der kommer til at ramme os? Både positivt og negativt. Det skal vi arbejde med på årets Hacktober. 26. til 27. oktober. Og vi kommer til at køre fra frokost til frokost. Og billetsalget er i gang. Du kan købe billet ind til 20. oktober. Og faktisk, hvis du køber nu allerede den her uge, frem til lørdag den 20. august, er det mulighed for at købe en såkaldt Hackabird-billet, det vil sige en early bird-billet. Der er lidt penge at spare. Men der er ikke så mange af dem, så du skal til at slå til nu. Du kan også, hvis du er så heldig at få et par kollegaer med, kan du også spare lidt penge, fordi vi har et grupperabat. Jeg glæder mig helt vildt, og jeg håber, vi ses der.